drømmer, at jeg skulle besøge ham ret rundt. Vi har lavet pizza og hymnesaft til ham. Det kunne han bare ikke, fordi han har en anden kone. Det er kun en drøm. Det er Katja. Hvor skal du, Anna? Jeg skal bare gå tur. Du går tur tit efter, og du er væk længe. Ja. Møder du nogen på din tur? Nej. Hej, Jens. Hej. Mm. Det tror jeg. Du kommer ud og gå i dag. Jeg kan ikke lide det, når du er væk så længe. Jeg bliver føler mig alene, og føler jeg mig bange. Hvem er dig? Har du været gift? Nej, jeg er ikke gift endnu. Har du heller aldrig haft en kæreste eller sådan noget? Nej. Nej, det er også samtidig lidt vanskeligt. Ja. Jeg er faktisk en mand. Wow. En rigtig sød, lækker mand. Ja. Så var det ikke så længe, før jeg dør. Hvad gør du så, Pia? Sådan. Ja. Se her, Jens. Det her vil jeg beskrive. Det er den der blå planet, ja. Der. Jeg kan jo ikke rigtig snakke med dig. Du synes, det hele det er sjovt. Nej, jeg kan ikke snakke med dig om det. Jamen, det er vi næsten nødt til. Så vi ved, hvad vi gør og hvad vi skal og sådan noget. Du kunne jo invitere ham på en date. At I kunne gå til at spise sammen, eller I kunne gå i biografen sammen. Måske tage på en sprogtur med kaffe og kage og ja, blomster og lys. Ja, det kan jeg gerne.